Man kan blive rundt og kigge. Christian Kjell. Nej, Christian Kjell var det sindssygt. Ja. Det er ham, den der kommende formål. Ja. Ja. Nogle små ændringer her og der har konservatorerne fundet ud af. Så blandt andet så brugte han altså slagmetal i stedet for det bladguld, vi har på nu. Og det der er med slagmetal, det kan I se herovre på den her væg for eksempel, at det skinner altså ikke lige så meget som bladguld gør. Så de her forgyldninger, der er på her, de er igen slagmetal, ligesom englebasse, altså også tilbage. Så var der en, der spurgte om området herude, Dyrehaven. Og det hele har simpelthen været jagtområde for kongerne i rigtig, rigtig mange år. Det er Frederik III, der først rigtig samler området og bruger det simpelthen som jagtområde. Men det er hans søn, Christian V, der rigtig gør noget ud af det. Han får simpelthen indvendet hele området, det vi kender som Dyrehaven i dag, som sit private jagtområde.